Jeg har fået den idé, at jeg simpelthen vil ned til Knuttenborg Safari Park. De har fået verdens største dinosaur. Jeg har fået den der langhals der. Jeg vil høre, om man kunne komme ned. Ja, vi er simpelthen ikke klar i dag. Det går ikke. Solen skinner, jeg vil til Knuttenborg. Der tager jeg ikke et nej for nej. Kom, Lars. Så er vi her. Nu er vi gået i rhododendron skoven. Nu kommer vi ind. Jeg tror, der kommer vilde dyr herinde. De her dyr, de kan gå fuldstændig amok. Jeg kan se næshorn derovre. Men lad os gå lige rundt. Jeg synes, det er fedt, nu er vi kommet ind. Så skal vi finde den dino, ikke? Nu får vi to, Lars, lov til at opleve dyrene sammen. Det er Dyrlund sammen med sin dyr og Lars. Hej, Lars. Hey. Det er jo helt som at være i Afrika. Vi behøver ikke være så bange for dem, Lars. Og Lars, så råber du, hvis der kommer en giraf. Jeg synes, det er lidt nøjet, som om de kommer tættere på. De beskytter ungerne, og det må vi respektere. Jeg synes ikke, vi ser nogen kæmpe dino. Den der skal ikke tæt på mig. Kom her. Den kører op til kamp nu. Den vil slås. Lad os fucking gøre det. Vi aftaler. Hvis der sker noget, så løber du foran. Du er mit skjold, Lars. Ej, det er det, du er nødt til at være. Hvis jeg skal overleve det der. I come with peace. Nej, fordi når den dukker hovedet sådan her, så tror jeg, vi skal væk. Det tror jeg. Vi skal overfinde den dino jo. Så lad os gå rundt om her. Kan man godt gå forbi, Lars, uden de bider en? Ja, bare gå. Kan du ikke gå med, Lars? Bare lidt. Stille og roligt forbi. Ikke noget der, ja. Men det er sådan nogen, der spytter, ikke? Altså, det er en god video, hvis den spytter mig i hovedet. Altså, vi skal virkelig passe på, fordi der, hvor der er en lama med dens mor, ikke? Og der ved man bare, så går de amok. Lidt som hvis jeg også får mælk af min mor, ikke? Går hun jo amok. Er det katte eller et eller andet? Nej, og den har lavet en lort. Eller er det opkast? Jeg tror, det er opkast. Er det kats... Okay, hvad laver den? Den bær. Den sidder sådan der helt. Jeg tror, den kan brække ens fingre i. Lars, jeg tror, de her dyr, de kan godt lide mig. Jeg tror, der er et eller andet connection. Det er mig og katte, der er et eller andet. Er det katte? Hvad er det? Så laver de lyde til mig. Ja, gå nu væk. Vi er ude, Lars. Er det hundene? Hvad sker der? Jeg tror, det er en ulv, det der, Lars. Så kigger vi nu. Altså, det vil lade, fordi de kan hoppe højt, det der, ikke? Nej, der skal vi ikke ind. Nej. Hvis den får fat på os, så er vi færdige, ikke? Jeg får lov til at se alt det her før alle andre. De er jo lukket, det er ikke sæson. Så nogle ulve der, Lars, de får jo ikke mad, når der ikke er mennesker. Så hvis de får fat i mit lår, så siger det altså bare... Det er jo massive buer, de der. Nej. Ej, men så løb dog, Lars! For fanden da, så løb dog, mand! Okay, Lars, kom afsted. Nøjeren, det der. Okay, nu skal vi lige ro på. Altså, jeg tror ikke, de ulve er ude. Er det rigtig vej, det her? Ja, kom nu. Og skal jeg være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Vi er jo lidt kilometer væk nu. Man skal se det som et eventyr. Bliver vi spist ulvene? Er vi ude at opleve og møde verdens største dinosaurer? Det tror jeg nok. Er det ikke rimelig vildt? Jo. Altså, vi skal se det positive i det. Og vi skal have noget mad, Lars. Fuck, man! Nej, det er ikke sjovt, det der. Det er ikke sjovt. Så lad fucking være med det der, Lars, nu. Hvad er der med dig? Helt seriøst, nu tager vi hjem. Ja, Lars, der er ikke noget med, vi tager hjem, for nu er vi kommet herover, mand. Men hvad fuck laver du, mand? Du skal advare mig, når der er sådan noget shit. Ja, tror du ikke, jeg bliver bange? Så kom. Okay, Lars, prøv at kigge. Et stort, fedt telt. What? På at kigge. Der er nogen, der sover her. Og det æder med godt, der. Og man får også læg. Det er total safari, det her. Der er bad, toilet, vand, det er wellness. Hvis jeg skal på Roskilde i år, så skal det være sådan et her telt, det de skal have. Okay, what? What? På at kigge. Det er den sygeste udsigt. Vi har savannen. Vi har girafferne. Den glor på, den tænker, hvad fanden laver I? Hvad laver du? Jeg foreslår, Lars, at vi bare bliver her. Det vigtigste er bare lige, at I ikke spiser os. Jeg har lyst til ostepops. Jeg har lyst til at sidde os to, spise ostepops. Hold nu kæft og hente de ostepops, for fanden. Det er jo dig, der havde tasken. Nej. Kan du ikke bare hente de ostepops? Jamen, den er jo væk, tasken. Der er ikke noget, der er væk, for du har den, så ind og hente den, mand. Men du er for meget. Altså, jeg vidste, det var en dum idé at tage dig med. Prøv lige at tænke dig om. Hvor... Nej, Lars, du skal prøve at tænke dig om. Hvor er den? Vi kan ikke lige uden de ostepops. Nej, okay, men så Lars, så lad os skynde os at finde den. Det har jeg, det er stramt over, Lars. Kan du ikke lige, fordi er du sikker på, har du den ikke? Har du den? Du ved godt, det er dig, der har haft den hele tiden. Vi siger lige, det er dig, der har glemt den så. Jamen, Lars, bare lige for videoen. Det kan ikke nytte noget. Jeg virker som en idiot, der går og glemmer min telefon. Men er det mig, der skal være en idiot, så? Lars, der er ingen, der kender dig. Det er jo ligeglad. Men vi skal skynde os, inden det bliver mørkt, Lars. Så lad os lige kigge. Lad os lige finde ud af det. Hvor er vi henne? Ja, det ved jeg jo ikke. Hvor fanden kan vi være? Skovrider slet. Lars, jeg ved det ikke. Ej, hvor er det irriterende, mand. Du er sgu da irriterende, du er. Kig lige her. Lad os lige... Altså, lad os lige finde min rygsæk, inden det bliver mørkt. For ellers magter det ikke. Der er bare færdigt, kan jeg mærke.
Jeg kan bare mærke, og se nu der hej for fanden, Lars. Så tag dig dog sammen, mand. Hvad skal vi? Hvor går vi henad? Ja, jeg ved det ikke. Jeg er bare træt nu. Vi har været siden tidligt i morges, og så du mistede min rygsæk. Vi har mødt så mange fede dyr, så vi ikke har fået filmet, fordi du står og filmer et eller andet lortetræ. Jeg gider ikke diskutere det, Lars. Er det der træ der? Nej, der er ikke nogen fucking træer, mand. Så fat det, mand. Bare rigtig træt. Jeg synes, vi skal finde hytten eller tage hjem. Altså, jeg forestår, at vi prøver at gå hjem. Er det en god idé at droppe dinoen? Det tror jeg ikke, nej. Er vi taget herover for at få likes? Ja, så får vi den dino. Og så står der fabler om dine små børn derhjemme. Jeg tror ikke, jeg har det hårdt. Hold nu kæft, Lars, mand! Hvorfor går du længere væk fra mig, mand? Det bliver mørkt! Kom nu, vi ser mig her. Du skal ikke gå væk fra mig, Lars! Så kom. Jeg har fundet ud af det nu. Vi skal den her vej. Men som du kan se på træerne og himlen nu, den måde deres farver er på, det betyder, at det bliver mørkt lige lidt, Lars. Og derfor skal vi to tage sammen. Og hvis du ikke tager sammen, så er det en af os, der dør. Kom. Jeg kan ikke se. Nej, det er godt blevet mørkt, ikke? Jeg tænder lige lyset. Vent lidt. Ej, det er nøjere endda. Prøv at høre. Det der, Lars, det er fucking creepy, mand. Ellers er det fordi vi... Ej, nej, det kan jeg ikke, Er det de der dinosaurer, Lars? Lars, hold din kæft! Okay, Lars, fuck det nøjeren, det der. Vi er kommet ind i dinosaurparken, og det er bare ultra nøjeren. Okay, fuck, Lars! Vi er lige nødt til at tage sammen. Fuck! Det er bare tre. Jeg føler fuldstændig, jeg med i film. Ja, prøv at kigge også et eller andet deroppe. Ej, nu bliver det bare nøjere, når man går herinde. Nu kan godt mærke, at det bliver i bakken. Der kan jo ligge alle mulige dyr gemme sig her. Lars, lad være. Lucy, jeg skal ikke dø. Fuck, jeg er pænt bakken faktisk lige nu. Der er nøjere over alt, mand! Der er fucking nøjere over alt, mand! Nu vil jeg hjem. Lars! Kom fucking tilbage nu, Lars! Lars! Lad være! Nej, jeg skal bare ud herfra. Jeg kan faktisk ikke lide det. Lars! Lad nu være! Lars! Lad være! Lars, lad lige være! Okay, jeg ringer til ham, der kan stå for Knud nu. Nu gider jeg ikke. Læg en besked til personen. Hey, Knud. Okay, det er fordi, vi kommer til at hoppe ind i skoven. Og Lars er væk. Og jeg går bare lige rundt herude, og jeg vil bare...